Hvad så derude, og velkommen til et nyt mod showcase, faktisk min første. Skål. Ja, I kan ikke se det nu, men jeg har faktisk et lille glas cola. For fejrende. Fordi mit første mod showcase her bliver nemlig lavet i forbindelse med 70 subscribers, og tusind tak for alt jeres support og støtte til min kanal. Jeg er utrolig glad for det, og selvfølgelig også for ham, den nye subscriber, blev på nummer 70 der. Han får lidt ekstra juhu-agtigt noget. Tak fordi han gad at subscribe. Men lad os komme til det egentlige, mit dejlige mod showcase, hvor jeg fortæller jer om et helt nyt mod, og det gør jeg en gang imellem. Og denne gang er det her mod, det er just class. Portal Gun Mod i Minecraft. Det nye Portal Gun Mod, og I kan se, at jeg har lavet nogle tests her, men før vi springer ud dem, så lad os kigge på alle de forskellige items, der er i moddet. Inkluderet er der selvfølgelig Aperture Science Handheld Portal Device. Og den kender I alt for godt. Og min lyd, den er altså absurd. Så lad os se, den er min lige Portal Gun, Beacon Gun. Der er en Default Portal Gun, Atlas Portal Gun og P-Boys Portal Gun. Så lad os kigge på Default. Det er den helt normale. For eksempel her. Lad os prøve at skyde. Kan I lide lydeffekterne? Kommer der op. Woo! Så kan vi gøre sådan her. Og ved man også kan? Vi kan også gøre sådan her, hvis nu tager her. Okay. Nej, jeg vil ud af cyklusen. Så det er simpelthen bare, så kan man trykke på R for at fjerne alle portals. Det er gud. Det er gud bare at kunne lege rundt med portals ind i Minecraft. Det er awesome. Helt thumbs up for den sag. Så er der portal spawners, og de er præcis hvad de er. Så man placerer dem, lad os igen sige her. Så højreklikker man for at vælge, hvad der skal være for en portal gun. Og så vælger man, at om den skal aktivere med redstone eller ej. Så hvis vi eksempelvis siger yes her, og så giver os selv en lever. Og man skal huske at trykke done. Kom med tanke om. Så do portals close when redstone power is cut? Yes. Sådan der. Så hvis nu har for eksempel en portal gun, så kan vi have en del af alle tingene. Så kan vi for eksempel sige en helt almindelig portal gun. Og så lad os prøve at skyde den anden her. Ja. Så det er bare gud at lege rundt med portals ind i Minecraft. Og især det her. Mega awesome. Så det er portal spawner. Det næste vi har, det er Weighted Companion Cubes. Og vi har en Companion Cube og en Storage Cube. De ser begge to lidt anderledes ud. Man kan skubbe rundt sammen med dem. Man kan slå på dem et par gange, og så dropper de. Og så kan man bære dem rundt, smide med dem. Men de fungerer som sand, så de falder, når man, ja. Så de er ret sjove, sådan de bliver rundt med. Hvad skal jeg her, tror jeg? Og så kan man jo hjerter, for sødt. Så det var Weighted Companion Cubes. Vi kommer videre. Her der har vi Weighted Companion Droppers. Og de er også Redstone Power, så kan de droppe de her Companion Cubes, som kigger på lidt senere. Så er der Material Management and Magipation Grids. Der står Work in Progress. Det er så man må ikke bruge dem. De er unfinished, do not use. Så den kan jeg ikke lige vise. Vi har Arrow Faith Blade. En af mine favoritter. Så ja. Woo! Yay! Haha, de er seje. Og de er fuldstændig customizable. Man kan højreklikke på dem og vælge. Man kan også vælge, om de skal mangle redstone eller ej. Og så kan man vælge, hvor meget de skal skyde osv. Så det er helt klart thumbs up herfra. Så har vi Sentry Turrets, og der er en defective. Der er altså tre forskellige. Der er Sentry, og Raggle Sentry og Broken Sentry. Og vi kender dem alle sammen fra Portal. Broken Sentry her, den er altså fra Portal 2. Så hvis nu prøver at kigge her. Her har vi den mindre turret.
slår mig på dem. Så hvis vi lige prøver at tage spawn en gris for eksempel. Det underlige ved dem, det er bare, at de ikke skyder mennesker, men de skyder mobs som pigs og sådan noget. Så hvis vi nu prøver at... Det er det her Raggle Trolls. Sådan her. Så her. Sådan her. Ej, helt ærligt. Du skulle også lige skyde min ven der, ikke? Han skyder min ven, er han ikke bare dum? Så er der ham her. Identificer dig selv, eller jeg vil skyde dig. Det skal jeg nok, lille ven. Det skal jeg nok. Så skyder han. Så det var Sentry Turrets. Igen det samme top, jeg elsker Sentries. Så har vi Interpol Dust, og det er noget, man kan sætte i config. Selveste modden, hvis nu man vil have, at for eksempel... at man vil have, at den skal bruge en dust hver gang, man skyder med en portal gun. Så det ligesom er en slags fuel, men den er som default er den sat til nej, så det skal ikke komme herom. Portal OS. Det glæder os. Sig noget. Nogle gange siger hun noget. Lad os lige prøve at tage Gladys. Ja, det er lidt svært at høre, men hun taler faktisk til os lige nu. Så det er Gladys. Hun er ret flink. Her har vi... Hold kæft! Tak! Her der har vi Electric Intelligence Display. Og det er, den hedder en indicator, men det er... Den kan fortælle dig, om du er færdig med testen, eller ej, så vidt om du er. Den kan stå der lidt. Dang it. Så, det er sgu smart. Okay. Totally annoying. Så, er du godeste. Dumme bacon. så det er et Electric Intelligence Display. Her der har vi Hide, LNG, Pallet Launcher og Catcher. De kan skyde med sådan en energikugle, man kan bruge til en test. Her har vi Michelos, og der har vi noget musik. Og det er probably copyright, så jeg kan ikke spille det, men det er Want You Gone fra Portal, Still Alive fra Portal og Radio Loop fra Portal. Man kan spille det, man kan bygge sådan en lille radio her, den kan også spille det. Se, hvis nu fjerner en visk. Svinger. Da da da. Da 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 da. Så det er det er simpelthen Radio Loop ting fra Portal. Og det her, lad os gå i gang med min lille test. Velkommen til Chibi to Science. Så her der har vi min lille test. Og vi kan starte testen ved at hive det her håndtag. Nu vil vi bruge vores mechanics til at om en redstone, magiske redstone power til at kunne lave den her test. Lad os prøve. Se. Skru lidt ned. Er det ikke smart? Så lad os... Okay. Vi skyder sådan en der. Og så siger den, ved at så smide den kasse til os. Som vi jo sikkert kan bruge til at komme ud med. Men i det her tilfælde, nej. Jeg har faktisk ikke testet, om hvis man nu placerer sådan en her, hvad der sker, hvis man tager kassen derhen. Smart, så bliver den aktiveret. Det vidste jeg ikke. Man kan selvfølgelig altid reset testen. Jeg tror, at man bare skal... Nej. Når man skal fjerne den der, før testen bliver reset, og så placere den igen. Men det er simpelthen min lille mod showcase af Abra Designs i Minecraft. Så hvis I kunne lide den her mod... Vi havde nær glemt denne her lille fælder. Dette her er en portal stand, vi skal se, hvad den hedder. Den hedder en portal gun pedestal. Hvis jeg nu trykker på en knap, så vil den dreje sig en omgang. Og hvis jeg holder en knap inde,
bliver det sjovere, ser jeg. Ja, så aktiverer den en portal hver gang. Okay. Fail. Og der er noget redstone, så der kan den ikke aktivere. Lol. Så det er... Det er sgu lidt af en... Det er sgu lidt af en ting. Så det der, det var min portal mod. Lad os lige prøve at sige det. Vi ses i... min næste video eller livestream. Ciao! Woohoo!